Frænder, vi er i dag samlet for familieguderne. Han så rundt på den store menneskeflok, der stod som en mur omkring ham. Gudernes vrede er blevet vækket af disse 7 drenge, som trodsede alt fornuft og stjal af ildsøens bred. Et sug gik gennem mængden. Og så fremdeles, det er Svarta, en helt ny bog. Jeanette Varberg, det er dig, der er mor til bogen. Ja. Hvad er det for en bog? Det er en... Først og fremmest så er det en fantasy-roman til unge. Ja. Men den baserer sig på arkeologien, på historiske fakta. Så derfor der vælger jeg at kalde det for historisk fantasy. Ja. Fordi det er sådan en sammensmeltning af 2 genrer. Den historiske bog og fantasy-genre. Og fantasy-verden, den kender vi fra Harry Potter og de her forskellige engelske, amerikanske serier. Ja. Og det er jo i hvert fald noget, der er... Det er der mange børn, der godt kan lide. Ja. Er det det her til børn? Det er det. Og barnlige sjæle. Men det er de børn, som også gerne vil vide noget og leve sig ind i en verden, og som ikke bare vil leve sig ind i en eventyrverden, men også få lidt at vide om den fortid, som vi alle sammen kommer fra. Ja. Så det er sådan en blanding. Du er arkeolog, og arkeologer, de skal jo sådan prøve at holde sig så vidt muligt til facts. Når du så skriver Svarta her, er det facts? En stor del af det ligger over i fantasy-genren. Men jeg har jo et stort bagkatalog af viden. Og når jeg er arkeolog, så er det rigtigt, så har jeg der nogle helt faste spilleregler for, hvordan man formidler sin forskning. Det vil altså til artikler til internationale tidsskrifter, eller hvis man skriver faglitteratur eller noget andet. Det har jeg prøvet at lægge lidt bag mig, og så gå over i en helt anden genre. Ja. Hvor der virkelig, altså her der går jeg lige fuldstændig ud. Det er ikke sådan, jeg har lavet en historisk roman, fordi så ville jeg måske lægge mig lidt for meget op af det, som jeg kan i forvejen med at være arkeolog og fakta. Jeg har taget den over i fantasy-genren, hvor der er magi og under og fantastiske ting, der sker. Og det er lige før, der også er en drage rundt om hjørnet. Så du gør faktisk en dyd ud af overhovedet ikke at være strengt faglig? Ja, men det er jeg alligevel, for jeg kan ikke lave... Altså, jeg kender jo materiale så godt, at jeg navigerer rundt i det. Ja. Uden at tænke over det. Så jeg skal ikke op og slå op i en bog for at vide, er det her nu rigtigt eller forkert. Jeg er godt klar over, at det var den type sko, de havde på, eller den type dragter, eller sværhæftet så sådan ud, og den slags. Men jeg vil lige afsløre en detalje. Illustratoren Ingo Milton, han har været igennem nogle processer, fordi han har tegnet et sværhæfte forkert, eller det var der har været nogle fejl, hvor jeg sådan ligesom har sagt også en perle om halsen med en fatning, og fatningen fandtes ikke på det her tidspunkt, så derfor der måtte han tegne om. Det har han skulle gøre et par gange. Så jeg vil sige, i detaljen i tegningen, der kan man se, at jeg er fagnørd. Så lidt nørd er du. Ja, fagnørd er du. Du tager udgangspunkt, altså historien her, er du blevet inspireret af udgravninger ved Illerup Ådal, altså ved Skanderborg. Ja. Og du har været nede og rode i kælderen for at se, hvad er der? Hvor kommer Svarta fra? Han kommer fra et skjoldhåndtag. Ja. Med nogle af de ældste runer, der er skrevet her i Norden. Der er der simpelthen en, der har ridset sit navn med gamle runer, hvor der står Svarta, der betyder sorte. Og det navn, det på en eller anden måde, så er det så fremmedartet. Men det ligger alligevel godt i munden, så man kunne næsten forestille sig, at Svarta ville være et navn, vi ville bruge i dag, og det betyder sorte. Mm. Og jeg tænkte, hvem har givet en dreng sådan et dystert navn i sin tid? Og så har jeg sådan ligesom, så har jeg taget den derfra, og så har han vokset i mit hoved, indtil jeg blev nødt til at skrive historien ned. Ja. Og du fik den skrevet ned, og så blev du jo så headhunted af... De stod i kø for at udgive bogen. Nej, det gjorde de ikke. Og jeg startede jo fra en ende af og tænkte sådan, jeg har noget virkelig godt, tænkte jeg. Nu
skal jeg ud. Og det ene forlag efter det andet, det var sådan, der gik halve år imellem, at de svarede tilbage. Det er jo sådan, man må kun sende sit manuskript ind til et forlag ad gangen, og de betinger sig et halvt år, før de svarer. Når det så går et halvt år, så ringer jeg til dem, og så sagde de, jo, men den sidste, jeg ringede til, sagde, ja, men Svarta skulle måske have en hund, fordi han var lidt ensom på et tidspunkt. Og så blev jeg bare træt af det. Du ville ikke til at skrive bogen om for at give ham en hund? Nej, det var for meget. Men så ved jeg, at lige pludselig stod du og snakkede med ham her, der har lavet tegningerne, og tegningerne synes jeg er meget spændende. Ja. Du stod og snakkede med Ingo, og så var der en forlægger, der hørte med et halvt øre. Ja, han spidsede øre, fordi Ingo han havde læst mit bogmanuskript og ville gerne illustrere det, og ville egentlig høre, hvordan det gik med det. Og da han så fandt ud af, at det gik slet ikke, Så beklagede han sig og sådan noget. Så stod Jakob Visby, der ejer forlaget Mikro, i baggrunden og sagde, og gav mig sit kort og sagde, du kan jo prøve at sende det til mig. Så kan jeg da se, om det er noget. Og så gik jeg og grublede lidt over det, og så sendte jeg det afsted. Og så ringede han 24 timer efter og spurgte, om jeg kunne komme til et møde. Og til det møde over en kop kaffe, så sagde han, at han havde ringet til Ingo, og han havde sagt, at han gerne ville illustrere, så det var vel bare et spørgsmål om at få skrevet den kontrakt under. Og så gik det stærkt. Og det her, det er den første, Svarta og blodskyggernes hævn. Ja. Der er mere på vej? Ja, det er der. Jeg har, det kan man også se på forsiden, jeg har tre hovedpersoner. Der er Svarta, så er der hans tvillingebror Haya, og så er det deres gode veninde Siri. Og de tre skal have en bog hver. Nu har jeg jo skrevet Svartas historie, så er det de andre personers tur. Næste, jeg skal skrive om, det er Siri. Og samtidig med, så de får hver deres bog, og så følger man også deres udvikling fra barn til voksen. Så jeg har store planer med dem. Ja. Og det er helt fra barn til voksen, at du følger hver især? Så Siri kommer ind senere, ja. Men vi følger drengene fra den dramatiske fødsel. Ja. Da vi lige er kommet over jul, så kan man jo ikke anbefale den som julegave, men som fødselsdagsgave og som gave i det hele taget til børn, som godt kan lide fantasi. Svarta og blodskyggernes hævn.